2019 har Norge 50 års jubilæum. Det markerer vi ved at udgive en bog om, hvad der er sket på miljøområdet i løbet af de seneste 50 år. Historien om NOAA er historien om en lille gruppe mennesker, der får afgørende indflydelse på dansk miljøpolitik. Det er historien om økologi og miljøretfærdighed, og det er historien om alternativer til vækst og forurening. Historien om op- og nedture. Om at tage upopulære standpunkter og insistere på at tænke globalt og helhedsorienteret. Formålet med bogen er at dokumentere og sikre viden og erfaringer, siden NOAA blev stiftet. På den måde vil vi bidrage til en kvalificeret miljødebat i dag og i morgen. Du kan være med til at sikre, at bogen bliver trykt, og du kan sikre dig dit eksemplar i dag. På forhånd, tak!